Hej Johan, vi ser lige først videoen her, kan du se. Og så tilbage igen, slow motion. Hvad ser jeg? Du tager taget der. Det der er interessant, det er at din arm er strukket der. Du har en fin rotation. Jeg vil våge at påstå dog, at nu skal give hinanden farven rød og gul. Nej, grøn. At din skulder her, den vil godt komme længere frem. Den blev alligevel rød, sådan det. At du kan godt presse din skulder længere frem, hvis det giver mening. Sådan så du får en større rotation på i aksen. Og så når du faktisk, hvis du nu så sæt taget i der, så det havde været vældig udmærket. Problemet er bare, at du tager lige en lille smule tag i luften. Og det gør, at når du først er i vandet der, kan du se, du mangler lige 20 cm, som du kan have taget ind der. Og der ligger nok en lille smule med balancen der, fordi prøv at lægge mærke til din arm her, hvor højt op den er. Nu ser vi selvfølgelig opfra, så det er svært at definere, men ingen tvivl om, at den er højere op end dit hoved, og så kan du ikke presse lige frem. Og det gør faktisk, at når du tager taget, så kommer der et knæk. Der er din albue, så har du din rygsøjle, og den knækker undervejs. Og så gør det faktisk, at din båd, den ligger skævt. Kan du se det? Så trykker du ned i den her side. Hvorimod at jeg ville hellere have haft dig til at have gjort det omvendte. Sådan så din båd faktisk havde lagt lidt ned mod den side, sådan så du kunne have fået ekstra godt tryk på bladet. Nå, lad os prøve at køre den videre. Bliver ved med at være meget tryk på den højre side der, og nu skifter du, så vipper båden lige pludselig til den anden side. Hvor det er dit spark, og det er din styrke i maven, der mangler her. Og specielt din højre side kommer på gang igen højt op, mens din venstre side er noget bedre, der presser den lige frem. Selvom den stadigvæk er relativt højt.